Her har vi et par meget rolige basser, der har det varmt. Og nu får du lige en lille tur, nu hvor du ikke kommer sådan lige med det samme. Så vores lækre lounge her, eller lavendel, græsser. Det her meget flippe. Det her gule, som jeg har købt til vores nye plantebænk. 2 plantekasser, eller en i hver side der. Og her har du jo lige vores flotte nye parasol her. Sådan, og vi skal lige rydde op, vi er ikke helt færdige, men se lige her, hvor smukt. Og hele vores kirsebær og bærhæk og vores meget smukke planter her. Det er simpelthen så skønt. Så vil jeg have ryddet op. Bygget alt det der i går. Men vi er meget glade for det nye område her. Og hvis jeg går herhen, kan du bedre se det. Ja, altså bare skønt at have fået sådan et kæmpe uderum her. Og så skal vi sidde her ved 2 borde på lørdag. Vi bliver jo en del alligevel. Så går vi herhen. Se vores. Den er meget smukke. Hortensia jeg har købt i dag. Den er meget speciel en. Den har sådan nogle runde former. Hortensia plejer at være sådan helt takket. Så har vi købt 3 rhododendroner, som står i store. Hvor har de jo ved at afblomstre, men den her hen har stadigvæk lidt på. Det tror jeg, at de bliver rigtig flotte. Sådan. Har du lige vandet her. Så har vi også et lille planteområde. Rigtig dejligt. En stor timian. Vores sidste rhododendron her. En hvid og en lilla og en rød. Så har jeg lavet sådan. Jeg har købt en hosta. Jeg har sat her sammen med sådan nogle meget smukke blomster. Det var også dem vi havde købt til Alberts konfirmation, som så blev erstattet af nogle vilde hortensier og marhalm. Og så det er nok af allermest glad for. Jeg er jo swimmingpool til bufferne i dag. Køletæppe. Der har vi den for dig. Den er kommet herud. Og så et lille bord her med mine yndlingslupiner og alt muligt andet. Godt. Men det som jeg er virkelig glad for, det er den her. Sådan en gammel murspand, der stod her med mørtel i. Og nu har jeg lige fået sat alt muligt flot her. Tallerkensmækker og sommerblomster. Solhatte. En lysrød og en orange. Og en meget smuk rose. Jeg gør det ellers ikke så meget roser, men Mette hun er kæmpe rosefan. Og hun lukkede mig simpelthen, prøv lige at se med knopper her. Det bliver vildt flot. Og så sådan en rigtig flot høj grøn en her, jeg ved godt hvad den hedder. Nu skal vi se en gang. Den hedder Virginsk Ærenpris. Dem er der 2 af, der også en om til den anden side. Og prøv at se den her. Det er bare vildt flot. Nå, der er rigtig meget flot. Vores hundehave her. Og swimmingpool. Og også en lille kasse der med noget, der skal blomstre. Så har vi sådan en smuk en der. Sådan en smuk en der. Sådan en smuk en der. Og en solsikke. En kæmpe rosmarin. Jeg kan ikke huske, hvad de her hedder, men de er meget smukke. Og så har jeg købt japansk løv, som laver sådan en lille hegn her. Og en parasol. Og når man så går lidt tilbage her,
Jeg har også 2 stole her, hvor man kan sidde og drikke morgenkaffe. Så kan man jo se, at så skærmer det ligesom af, og så kan jeg lige gå ud og dyppe mig. Det var et lille view her, så du kan få en lille indblik. Og nu har vi jo åbnet op, så man kan gå mellem de 2 terrasser. Det er vi rigtig glade for. Og så kan man lige køre den kasse der, kan man lige køre ind imellem. Ja, vi er meget, meget glade for vores nye og også ret dyre have. Men det kan vi takke dig for. For du har jo eftergivet noget gæld, så vi fik råd til alt det her. Så tak for det. Kys, kys.